Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag skal jeg fortælle jer om nogle dimser. Nogle diginoter, eller alt det der mærkelige, vi har hængende rundt om. Det her det er en nyhed for Prym, og det er simpelthen det, der hedder Power Dots. Jeg tror, vi alle sammen har prøvet enten den der snørering, der arbejder sig ud af hoodien med snoren heroppe, eller patentknappen, der ryger af på cowboybukserne af en eller anden mærkelig årsag. De her ting, vi sætter i med vores trykknapper, de er da udfordret af, at de sidder i et spinkelt grundlag. Og nu har vi simpelthen muligheden for at lave en forstærkning med de her power dots. Det er simpelthen små silikonepletter med ekstra kraftig lim, som er til at stryge på lige på bagsiden af, hvor vi skal have vores hul eller trykknap. Og det er i faste stoffer, og det er i jerseystoffer. Nu skal jeg lige vise jer, hvordan det fungerer. De findes i to størrelser, 20 mm og 30 mm. Og de sidder fast på det her materiale, så man vipper den lige af på denne her måde. Og så har vi en meget klar lim, så det er ikke svært at se forskel, hvad det er, der skal stryges ned på vrangsiden af dit projekt. Så jeg placerer den her på bagsiden af mit bånd. Og så får den lige med tre prikker på strygejernet her. Sådan lige små 10 sekunder. Med et godt tryk, ingen damp. Og så er forstærkningen strøget fast. Så kan jeg så lave mit hul med min hultang. Og jeg kan altså arbejde videre med det samme med det her. Det er ikke noget, der skal hærde eller noget. Sådan her. Og så monterer jeg så min snørering. Jeg skal lige have det rigtige værktøj i. Husk, at vi har en hel YouTube-video, der går i detaljen om, hvordan vi sætter de her forskellige snøringer og trykknapper i. Og det er altså en fornøjelse, når man gør det med en tang. Så har vi fået sat vores snørehul i, og den sidder altså med forstærkning rundt her, så der er ikke noget, der kommer til at skride i det her bånd. Det giver altså en utrolig fast fornemmelse der, hvor forseglingen er sat på. Det samme her med de her jersey snaps, altså jersey stof, der jo er super elastisk, og der skal altså ikke meget til, før at trykknappen den kan bryde hele vejen igennem jerseyen. Sætter lige mit snap-værktøj på her. Og så igen stryg den på fra vrangsiden. Og igen et fast tryk. Jeg trykker ret hårdt med spidsen hernede på, hvor jeg skal have varmet powerdotten på. Cirka 10 sekunder. Og nu kan stoffet altså overhovedet ikke give sig. Altså her er det super elastisk, og her kan jeg overhovedet ikke trække i jerseyen. Så det giver virkelig en god, stabil flade. Så trykker jeg lige min snap igennem. Så. Og ind i værktøjet. Så et godt tryk. Og så har vi vores knap her med forstærkningen bagpå. Nu sidder jeg her og arbejder med stof i enkelt lag. Men det her kunne jo godt være pakket ind, hvor vi har stof på begge sider. Og så sidder det her selvfølgelig ind imellem lagene. Giver en super sikker løsning til, når vi skal have trykknapperne i. Så det var endnu en af de gode dimser, debedutter og hvad vi ellers kalder alle vores små ting. Og jeg håber, I får noget ud af vores gode råd og guides til, hvordan man bruger alle de sjove ting. Så ud at have fat i Power Dots.
Men